Hej, velkommen til Tørstrup Vinge 59, anden sal midt for. Her der introducerer jeg en dejlig toværelseslejlighed på 66 kvadratmeter, som bliver opvarmet med fjernvarme. Med til den her lejlighed, der har vi den her dejlige rummelige stue, som jeg befinder mig i lige nu. Vi har en vestvendt altan med masser af plads, så man snilt kan sidde derude og spise sin aftensmad. Fra stuen af kan vi komme ud i entréen. Og herfra, jamen der har vi mulighed for at tilgå blandt andet køkkenet, som er gennemført i hvid højglans. Vi kan komme til badeværelset, hvor der er brugskabine. Og så kan vi også komme ind i lejlighedens soveværelse, som er stor nok til, at vi kan have en dejlig stor dobbeltseng og et godt klædeskab. Så lyder det her som en lejlighed, der godt kunne være noget for dig. Og kunne du godt lide, hvad du så her i videoen, så hold den ikke tilbage. Ring til os på 43 71 0029, så vi kan aftale et tidspunkt, at vi kan fremvise dig i boligen. Vi glæder os til at høre fra dig, og ikke mindst at vise dig boligen. Vi ses. Hej.